presser jo, når jeg gør det. Ja, det er fordi, du kommer op på den der. Tak. Ej. Op igen. Ja. Pas på ryggen, du læner dig meget fremad, når du sætter af. Hvad skal du på? Salko. Ej, det er der ikke plads nok til. Du laver en pirouette på 2 fødder. Ja. Måske. Baglandskryds. Det kan ikke engang gøre bagland. Det kommer. Det er fordi, du kommer for langt bag. Hey, baglandsrødspiller. Nice.